Jeg kan huske en episode fra dengang, jeg var psykiater. Og der var jeg læge, meget nyuddannet læge, for en ung pige, som lider af angst. Og hun lå på gulvet i et frygteligt angstanfald. Og hvis man ikke har set det før, så blev man forskrækket første gang. Det blev jeg. Hun lå der og led. Og så kom den gamle afdelingssygeplejerske, og så sagde hun, tag det roligt. Der er ingen, der dør af angst. Og det var sådan lidt barsk besked, men det var også en understregning af et vigtigt faktum. Man dør ikke af angst. Den, der har angstanfaldet, kan måske være bange for, at vedkommende er ved at dø, men vi andre ved, at det ikke er noget, man dør af. Og det er vigtigt at stå der i den situation, som den klippe, der udstråler roen. Det her, det er forfærdeligt, men det er ikke farligt.